Det her, det er en skarv. Nok en af de mest udskældte fugle, vi har i Danmark. Lige nu har vi i Danmark pt. Ca. 35.000 ynglepar af denne her kære fugl her. I hele EU har vi omkring 500.000 skarver. Der er rigtig mange af dem. Og det er som sagt en af de mest udskældte fugle, fordi de har desværre en meget negativ indflydelse på vores sårbare fiskebestanden. Men det er ikke skarvens skyld. Husk nu det, jeg siger det. Det er ikke skarvens skyld, at de har en negativ indflydelse. Skarven, den er bare rigtig, rigtig god til at være en skarv. Den dykker ned under vandet og fanger fisk, og det er den hammer god til. Men et af de steder, hvor den blandt andet skulle fange mad, det er ude i vores danske fjorde og danske indre farvande. Men hele så mange år har vi bøvlet med iltsvind. Og det gør, at der hvor skarven normalt kunne finde føde, der er ikke rigtig så mange fisk at spise længere. Derfor er de simpelthen tvunget til at søge op i de danske søer og de danske åer. Og lige nu, der er der altså låg på de danske søer, de er frosten til. Derfor søger de lige nu rigtig, rigtig hårdt mod danske åer. Og der har de virkelig en dårlig indflydelse, en negativ indflydelse, fordi de tager for sig retterne af nogle meget sårbare og truede arter, som laks, stalling og snæbel. Derfor kan man altså i de her perioder få reguleringstilladelse på netop skarven. Og i dag, lige her om lidt, skal jeg ud til Varde Å og se, om jeg kan hjælpe med at få reguleret nogle af de her skarver væk. Det er det en af de fugle, der blev nedlagt i går af en reguleringsjæger. Jeg skal ud i dag og se, om jeg kan være heldig også at få et par skarver ned. Skarver, det er jo... jeg vil ikke kalde den, har måske ikke det smukkeste hoved, men ellers er det jo en altså, hvis man ser den tæt på, så har den virkelig nogle flotte fjer. Og den er egentlig bare så udskilt, men igen, det er ikke skarvens skyld, at den bare er god til at være en skarv. Vi har bare ødelagt vores natur. Vores natur i Danmark er mega presset. Og de her fugle, de leder sådan set bare efter mad, hvor der er mad. Men lige nu, hvor søerne er frosset til, og de virkelig bare for alvor går ind i åerne og spiser lidt for mange af vores laks, stalling og snæbler, der vil jeg godt lige hjælpe med at få nogle af dem væk. Så hvis I er friske på en reguleringstur efter skarv, så bliver hængende. Wow! Nej! Det her, det er bare konge. What? Mega fedt. Au, for dælen, du ved. Skovens guld. Wow. Så folk, så jeg kom frem til åen nu her, og jeg er bare edderspændt, ja. Det her regulering af skarver, det har jeg altså aldrig prøvet før. Vi var en tur langt ud over en mark, der var bare har været oversvømmet, som nu bare var is på. Så det var en lang glidebane for at komme herned. Ej, hun sidder her. Hun har hendes neopren vest på. Jeg har lige pakket min sager ud der. Farvarm står der. Og nu vil jeg så lige finde et sted i skjul, fordi solen er på vej ned. Og vi må regulere dem jo til halvanden time efter solen i gang. Og på vej herned har vi bare set mindst 30 skarver komme flyvende. Så nok snak. I kommer herop. Og så skal vi se, om vi kan få en skarv eller tre til jorden. Det bliver spændende. Jeg kommer ind her nu. Jeg er lige kommet blåst. Jeg kommer allerede ind nu. Nej, jeg tror, den tager turen over, men over Lasse, tror jeg. Mortens søn. Vi vil høre et skud lige om lidt, tror jeg. Jeg har lige gået og let efter et godt sted at sidde, fordi de er virkelig overvågne. Og jeg synes ikke rigtig, at jeg kan finde et super godt spot, fordi her kan jeg skyde her. Man kan ikke skyde, hvis de kommer på min venstre side, men de ser mega godt, altså. Nu har jeg lige lavet et lille skydehul her mellem grenene, så håber jeg, det kan gå. Og tage dem her, hvis der kommer nogen. Det er jo så lige det. Vi havde jo store forventninger, og der var også fugle i luften lige i starten. Men de sidste 10 minutter, der har vi ikke set en fugl. Nu kommer der to fugle her nu. Nu må vi se, om de kommer herover forbi. Forhåbentlig kommer forbi en af os bare, så vi kan få dem reguleret væk. Jeg tror, de kommer helt ud af Morten. Ja, jeg tror, de gør. Ej, de kommer vist også lidt højt, tror jeg.
Jo. Så er solen gået ned her for 10 minutter siden. Så men som sagt, vi må regulere halvanden time efter. Så der er masser af tid endnu. Nu tror jeg, der er en ny på vej hopper endnu. Det er det også. Lad os se, om den kommer herover af. Han har kursen i hvert fald. De forsvandt, men nu kommer der en hel flok nu. En stor flok fugle. Hvad gør de? De kommer forhåbentlig heroppe af. Jeg tror enten jeg eller de andre får chance. Ah, det er nok de andre nu, kan jeg se. Ja, det gør det nok. Ja, det var nede ved Morten, det sker. Han skød i hvert fald. Og den faldt ned. Sådan! Jeg kunne høre et dump. Kommer der to skarver derude, men jeg tror ikke, de kommer herover. Jeg tror desværre, de flyver over i skoven, der er foran os. De kommer godt hen med dem der. Nu skal de lige så dreje og komme over til mig. Kom så. Det gør de også. Du fik begge to. Godmorgen, folks. Det er nogle dage senere nu her, og det er tidlig morgen. Solen er slet ikke stået op nu, slet ikke. Men min kollega Morten, han kommer lige her om lidt, så skal vi ned til åen og finde et godt sted at lægge skjul. Og så håber på, at vi igen i dag kan få et par skarver ned, hjælp med regulering af skarver. Morten fik jo tre sidste gang. Jeg havde ikke nogen chancer, men nu kan jeg se, at han kommer. Så vi skal have pakket tingene op ned til åen, så ses vi, når det bliver lidt mere lyst. Det bliver så spændende. Kryds fingre for, at det går godt. Så vi kommer ned til åen nu her. I ser Morten, han går bag mig. Han er ved at gøre klar, lave to skjul. Og så har vi foran os sat to skarv lokkefugle op i nogle træer. Så håber vi på, at de her lokkefugle, det gør, at skarven lige kommer hen forbi os, så vi får dem for gode chancer. Vi ved, de sover her, hvad er det, 400 meter foran os inde i en større skov. Og forhåbentlig så trækker de opstrøms her til morgen. Vi krydser fingre. Det kunne være så fedt at lige at få på skarven ned, fordi der er så mange af dem, og de gør sig, de udgør sig et lille problem lige nu her i åen. Så for at beskytte laksen, stalling og snæbel, så prøver vi lige at få på skarven ned. Er du klar, ja? Tror jeg nok da. Vi ser om lidt. I kommer lige her på. Så vil vi være klar nu. Og jeg kan sidde op her og så se, når nogen er på vej, så er det bare bukser ned. Og når det så op over, så er det bare bang bang. Det er planen. Lad os se, hvordan det går. Vi har åen, der kommer her rundt her. Og vi håber, at de ligesom bare krydser ind over stedet her, fordi åen fortsætter herover. Men vi må se, hvad der sker. Så er den første skarv på vej. Den er lige lidt af træerne. Nu kom der lige to mere, der kom op over marken, men når de tager så forskellige ruter, så er det jo ikke nemt at sidde og vente på dem. Men vi flytter os ikke endnu. Vi skal lige se, hvad de gør, fordi... han siger, der er flere på vej nu. Ja, kommer nogen imod os nu her. Lad os se, hvad de gør. Hvis de også tager op over marken, så er jeg nødt til at sætte mig derop. Ej, kom. Og Morten har lige fået to skud ned. Og den ene kommer sejlende i åen. Jeg vil se, om vi lige kan fejre til at tage den. Er på den der!
Ja, kom med den da. Kom med den da. Ja, det var godt. Kom så med den da. Dygtig. Har du den der? Ja, tak skal du have. Sådan. Hendes første skarv-rapportering. Det var godt, Morten. Tak. Har der en mindre? Den anden skulle ligge herude. Ej ja, support. Der var den der. Kom med den der. Ja, kom med den. Kom så med den der. Det var godt. Det var, er den lidt tung for dig, hva'? Endnu en stor skarv. Der er faktisk ret meget vægt på dem her, der er. Den får du også. De er skudstærke. Nu fik jeg da også varmen nu. Nå. Lad os vente på det næste. Vi har lige rykket os. Vi prøver noget nyt nu her. Der skete ikke rigtig mere dernede. Tiden gik bare. Men nu er vi rykket længere op i systemet. Og så er planen, at vi har lige fået lov til at gå med nogle lodstreger her. At jeg stiller mig her i de her gyvel og gemmer mig. Og så går Morten længere op i systemet, og så går han ned imod mig. Så hvis der ligger nogen i vandet eller i åen, så vil de forhåbentlig flyve hernedad. Og det kan også være, at han får chance til dem deroppe, når han går nedad. Det er lige planen. Vi prøver. Så jeg skal bare holde øje her nu. For der kan jo komme nogen som sådan hele tiden. Så det er bare med at være vågen. Og jeg skal både kigge den ene og den anden vej. Og det er altså ikke altid lige så let, men vi prøver. Jeg har lagt Aja dæk herinde midt i gyvel, så hun er godt skjult. For hun skal i aktion, hvis jeg får en fugl ned. Og hun har allerede opteret to i dag. Hendes første skarver. En i vand og en på land. Det klarede hun fint. Men det er faktisk en stor fugl, sådan en skarv. Vi mødte også lige en anden jæger her før, som holdt ind her og snakkede med os. Han skulle længere ned i systemet og sidde nu her også. Han har været op længere op i systemet i morges, hvor han har fået skudt på stykker også. Så der er altså faktisk rigtig mange jæger, der er ude og yde en indsats lige nu mod de her skarver her. Så det er rigtig, rigtig godt. Og jeg kunne da egentlig også godt tænke mig at bidrage lidt med en skarv på jorden. Men vi må se, om jeg får chancen. Nå, jeg ved, Morten han er på vej ned imod os, men indtil videre, så er der altså kun gråænder, der er kommet forbi her. Og så en sølvhejre. Så indtil nu har han ikke givet på det. Ja, det der var skarver. Og ikke gråænder. Så er det jo rigtig godt. Men det var altså bare gråænder. Ingen skarver endnu, andet den ene, der kom. Ja, langt inden fra landet og røg opad. Yes. Der er ingen skarver heromme af. Nej, men ja, der er jo kun kommet gråænder forbi. Okay. Det er godt. Okay. Hej. Det gav heller ikke nogen fugle. Det var da utroligt. Det er ikke bare sådan lige at gå ud og regulere skarver. Man skal lige finde, hvor de er henne. Men nu har vi prøvet et aftentræk, hvor Morten fik, var det 3, tror jeg. Et morgentræk, hvor han fik 2. Og nu prøvede vi det her, hvor ingen af os fik nogen chancer. Så lad os bare sige, at Morten han vandt den her runde her. Vi skal nok prøve igen, de her skarver her. Vi skal nok prøve det igen, hvor jeg forsøger at få nogle chancer til mig selv også her, men tak fordi I kiggede med, og jeg håber selv, nogle af jer har været ude og hjælpe i kampen mod at regulere nogle af de her skarver væk, fordi de er hårde ved vores ofisk lige nu her, og der er rigtig mange skarver, så bestanden tager ikke skade af det. Men tak for nu. Nu tror jeg heller, at jeg må tage på arbejde, men jeg tror i eftermiddag, tror vi skal ud og prøve igen, og forhåbentlig kommer der også en video ud af det. Vi ses, kan I have det fantastisk.